til skolens automatiske telefonsvarer. På grund af normaliserede arbejdstider er det ikke muligt at svare på telefoniske henvendelser direkte. Du har nu følgende muligheder. Tast 1 for kontakt til ledelse. Tast 2 for kontakt til sekretær. Tast 3 for kontakt til SFO. Tast 4 for kontakt til lærere. Tast 5 for kontakt til pedeller. Tast 6 for næste ledige medarbejder. Du har tastet 4 for personlig kontakt til en lærer. Du har nu følgende muligheder. Tast 1 for indskolingen. Tast 2 for mellemtrinet. Tast 3 for udskolingen. Du har tastet 1 for indskolingen og har nu følgende muligheder. Tast 1 for BI. Tast 2 for CS. Tast 11 for WB. Tast 12 for WJ og afslut med firkant. Du har tastet 12 for WJ og bliver nu omstillet til den ønskede lærer. Du har her følgende muligheder. Tast 1 for spørgsmål om klassens trivsel. Tast 2 for faglige spørgsmål. Tast 3 for spørgsmål vedrørende undervisning. Tast 4 for spørgsmål om skolens daglige gang og afslut med firkant. Du har valgt 2 og vil nu blive viderestillet til mulighederne for faglige spørgsmål. Du er nu nummer 7 i køen. Indtast venligst CPR-nummer på det barn henvendelsen drejer sig om og afslut med firkant. Alle vores linjer er stadig optaget. Vent venligst. Klokken er nu 16.03, og det er uden for vores normale arbejdstid. Vores telefon er derfor lukket. Du kan træffe os igen i morgen inden for normal arbejdstid mellem 15.30 og 16.